Hej, nu vil jeg gå i gang med at rydde lidt af bordet herinde. Der står en masse tallerkener og glas og knive og gafler ligger på bordet, og nu skal vi rydde op. Og jeg vil starte med at stable tallerkenerne her på bordet. Der er det vigtigt at skrabe maden og servietterne væk fra tallerkenerne først, inden man stabler. Så jeg lægger noget på den øverste her. Ja, dem har vi sådan fælles. Jeg kender absolut ingen af dem fra Skovbro. Nej. Ovenpå. Vi kender jo ikke flere værelser. Nej, det gør jeg. Vi kender jo ude på... Stabler mere. Og så tager vi mere og lægger skraldet på den øverste tallerken. Så på den. Ja, det er rigtigt. Sådan. Han er vild med... Og så stabler vi nogle hunde. Og så skal det bæres ud. Nogle hvad? Hunde i køkkenet. Hunde? Der skal man holde godt fast på tallerkenerne. De er tunge, så jeg holder godt fast med begge hænder om alle tallerkenerne. Det kunne man godt lave blandt andet. Hej hej.